Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme en Get On Ready With Me, og det er sådan en video, hvor jeg ligesom tager min makeup af, inden jeg går i seng. Så man kan lidt kalde det sådan en hudplejerutine slash natrutine, aftenrutine. Jeg ved ikke. Jeg tænkte bare, at det var mega hyggeligt at sidde her og fjerne makeup, mens jeg lige taler lidt om, hvad der er for nogle produkter, jeg bruger og sådan noget. Der er ofte folk, der efterspørger sådan ens hudplejerutine, og hvad man gør for at have en pæn og sådan hud og så videre, og jeg selv har ikke været den heldigste med min hud, fordi jeg har døjet rigtig, rigtig meget med uren hud. Men jeg er simpelthen gået ind i et projekt ren hud lige nu, hvor der er virkelig, jeg kæmper alt, hvad jeg kan for ligesom at få en pæn hud, ved at jeg bruger nogle lidt dyre produkter og noget fra lægen osv. Så det tænker jeg måske også godt kunne hjælpe jer. Jeg har kun været i gang i en uge eller to nu, så altså man kan ikke se det store resultat indtil videre. Men man kan godt se lidt faktisk. Jeg har egentlig bare været til julefrokost i dag, og jeg skal fjerne det her makeup, og jeg har faktisk ikke rigtig lagt så meget i dag, men det er blevet rigtig grimt, min makeup. Det første, jeg altid starter med at gøre, det er ligesom at fjerne mit øjenmakeup, og jeg bruger den her, som er Garnier's Micellar Water, tror jeg, den hedder. Det er noget, man ikke kan få det i Danmark mere eller sådan noget, men jeg har købt det i Tyskland. Men jeg plejer egentlig bare at bruge en vatmodel til hvert øje, sådan at jeg ligesom, hvad hedder det? Ja, der er ikke en vatmodel, den er ikke nok til to, så jeg bruger en til hver øje, fordi det er mega svært at fjerne, synes jeg. Wow, den er overraskende nem at fjerne i dag. Det plejer jeg overhovedet ikke lige så let af. Nice snak. Men når jeg så har fjernet min øjenmakeup, så går jeg videre til ansigtet, og der bruger jeg bare sådan nogle wipes her for noget, der hedder Purex Visage. Ja. Det er ikke lige de bedste vådservietter, men de er fra normal og koster kun sådan 9 kroner stykket, så det er bare sådan altid dem, jeg hiver fat i, og bare sådan, haps, dem skal jeg lige have med hjem. Men jeg tager egentlig bare sådan en wipe her, eller hvad det hedder, og bare sådan kører på min hud, så jeg ligesom også får pudderen og min øjenbryn af. Og det fungerer egentlig fint nok, men jeg føler nogle gange, at jeg ødelægger min hud ved at gøre det, men jeg tror ikke, det er så slemt. Jeg ved faktisk ikke. Jeg tror heller ikke, at der er sådan. Jeg ved faktisk ikke, om der sådan er alt muligt parfumer eller noget i den her. Det er nok ikke det bedste, man kan vælge, men ja, den fungerer fint nok. Jeg synes, den er bedre end Nivea og sådan noget. De lugter af helvedes til, og de sviger i øjnene, synes jeg. Og ja, dem har jeg bare ikke særlig gode erfaringer med. Men som I kan se nu, så har jeg ligesom fået fjernet alt min makeup, og så plejer jeg så nemlig bagefter sådan at skylle mit ansigt lige med sådan lidt koldt vand, sådan lige for, ja, lige for resterne af, hvis der lige sidder noget ekstra. Jeg kan bare godt lide den der sikkerhed i bare lige at få vasket ansigtet. Men jeg plejer egentlig bare lige at tage et elastik først, for ligesom at få mit hår væk fra ansigtet, så jeg ikke gør mit hår mega vådt. Så det skynder jeg mig lige at gøre her. Jeg plejer bare lige at sætte sådan en lorteknold. Ja, fucking grimt. Og så skynder jeg mig egentlig bare lige hurtigt ud på badeværelset for ligesom at få vasket mit ansigt. Og så har jeg egentlig bare fået vasket mit ansigt, og så tager jeg bare lige sådan her, det her håndklæde her lige og dupper mit ansigt. Det kan godt være, at I tænker, at jeg ikke døjer med uren hud og sådan noget, fordi det er lidt svært at se sådan med det her lys og sådan noget. Men jeg tænker egentlig bare sådan, at jeg hurtigt vil vise jer, hvad det er, jeg egentlig døjer med. Det er ikke så slemt overhovedet, wow. Det er ikke så slemt overhovedet, men jeg er virkelig træt af det, og jeg har bare døjet med det i flere år, og det bliver bare hverken bedre eller noget som helst, så jeg er bare rigtig træt af det. Men jeg kan egentlig bare lige vise jer, hvad der er, jeg egentlig døjer med. Som I kan se her, så har jeg en masse sådan urenheder sådan omkring øjenbrynene, og det har jeg faktisk næsten altid, og det er virkelig irriterende, jeg fatter det egentlig ikke helt. Og så har jeg også altid sådan lidt i panden. Det er virkelig blevet meget bedre her på det sidste, men det plejer virkelig sådan at være virkelig slemt. Og så plejer jeg sådan at døje her omkring næsen, men det er faktisk ikke så slemt lige nu. Og især omkring hagen, der døjer jeg virkelig også meget, men det er virkelig ikke særlig meget mere, så det er sådan. Det er virkelig, virkelig fedt. Men sådan, lige nu døjer jeg rigtig meget med mine øjenbryn og sådan panden, så det er sådan, ja. Det er mega irriterende i hvert fald. Så det næste, jeg gør, det er, at jeg tager denne her ting, som er fra La Roche-Posay. Spørg mig ikke, hvordan det udtales. Men det er noget, jeg har fået ved apoteket. Og jeg læste på nettet, at det skulle være godt med den creme, jeg bruger og så videre, så det tænkte jeg, why not? Jeg skal ligesom prøve det, før jeg finder ud af, om det virker. Så den har jeg købt. Den koster 150 kroner, så det er faktisk ikke så slemt. Men ja, det er vist sådan en alt i en vask. Jeg ved det faktisk ikke helt. Det står ikke rigtigt. 3 i 1 rensevand står der til fedtet slash uren hud.
og det er til ansigt, hals og øjne, renser og fjerner effektiv makeup, snavs. Og jeg ved godt, at jeg har fjernet min makeup uden den her, men jeg synes ikke, den er så god til at fjerne makeup. Jeg kan godt bare sådan lige at køre den bagefter for ligesom at fjerne de sidste rester, der måske skulle sidde. Så det gør jeg, og dertil bruger jeg også bare de her lortedatrundeller, jeg har. Men ja, jeg gør den bare ligesom lidt våd, og så kører den egentlig bare sådan i mit ansigt for ligesom at... Ja, det er bare mega rart. Og så dufter det sådan helt vildt neutralt, sådan rigtig naturligt, og det er bare mega lækkert. I love it. Man føler bare, at man gør noget godt for ens hud med den her, så det håber jeg jo lidt, at den gør. Men så næste step i sådan min aftenrutine, eller man siger sådan natrutine, så, hvad hedder det, så børster jeg altid lige tænder, imens at den her sådan lige sådan kommer ind i huden, og den er faktisk mega dejlig, den er sådan helt kold. Mm. Så når jeg børster tænder, så bruger jeg den her creme, som er en creme, der hedder Clindoxyl, og det er noget, man får udskrevet hos lægen, og det er, jeg tror alle kan få det udskrevet, altså det skal bare være sådan mild til moderat akne, hedder det, ja, at du har nogle bumser, som der ikke bare går væk. Det er noget creme, der skulle ligesom nedbryde det her akne, og jeg har brugt det i et par uger nu, og jeg synes, at det hjalp rigtig, rigtig meget i starten. Men jeg synes lige her de sidste par dage, der har det ikke hjulpet rigtigt, men jeg skal give det en chance, og jeg har også læst, at der kan gå sådan perioder, hvor det går op og ned osv., men man skal lige give det et par måneder, før det sådan virkelig gør noget, så jeg glæder mig bare til, at jeg ligesom har brugt det i lang tid for at finde ud af, om det virkelig virker. Jeg tager egentlig bare sådan det her på, og man skal egentlig bare lige smøre sådan et tyndt lag på. Så jeg lægger bare sådan altid sådan omkring 3 lag i panden, altså bare sådan, hvad hedder strøg. Og så lægger jeg lige på næsen, selvom jeg ikke har noget. Men derfor synes jeg, det er godt ligesom at bekæmpe det alligevel. Og så lægger jeg sådan lige på hagen. Og det er sådan min T-zone, hvor jeg altid har bumser. Men så tager jeg egentlig bare mine fingerspidser og ligesom sådan kører det ud, og jeg kører det næsten altid over øjenbrynene, selvom det her creme her, det stivner mit ansigt totalt. Altså min øjenbryn bliver også bare sådan stive, som jeg ved ikke hvad. Og så bare rundt om næsen her, og så det sidste her ved hagen, hvor jeg også bare lige smager herude i siderne, for det er også der, hvor der kommer rigtig mange bumser hos mig. Det her creme her, det udtørrer ens fjes totalt, og det er der jo en grund til, fordi det ligesom udtørrer bumserne og fjerner fedten fra huden, så der ikke bliver skabt bumser osv. Så da jeg ligesom var på apoteket for at købe den der 3-1 rens, der købte jeg også sådan en creme her, som også er fra samme mærke, La Roche Posay. Ja. Men det er deres Effeklar Age creme, som ligesom sådan en... Det er en creme, der også er mod sådan akne og ja, fedtet hud og så videre. Og den har jeg læst skulle være virkelig god til den her Clindoxyl creme. Så det håber jeg, og jeg kan faktisk godt mærke, at min hud var sådan crazy tør. Og efter sådan at have brugt den her i et par dage, 4-5 dage tror jeg, så kunne jeg virkelig mærke en forskel. Altså jeg er ikke så tør overhovedet mere. Altså sådan, jeg havde sådan plamager nærmest sådan af tørhed. Jeg havde bare sådan mega tør hud. Men det her var egentlig alt for min sådan hudplejerutine og get on ready with me, natrutine, aftenrutine, whatever vi kalder det. Ja. Men jeg håber rigtig meget, at I fik noget ud af den her video og ligesom fik lidt information til, hvad jeg måske selv skulle gøre. Og så må jeg også meget gerne skrive ned under, hvad I sådan bruger og hvad der hjælper jer. Fordi det er rigtig godt ligesom at dele råd med hinanden, synes jeg nogle gange, så man ligesom kan se tingene fra andre vinkler og så videre. Men ja, jeg håber egentlig bare, at det her det hjælper mig. Altså, please do it. Men tusind tak, fordi du så med i den her video. Og skriv meget gerne en kommentar til, hvad du synes om den. Og så ses I bare i næste video. Hej!